Så er der godt nyt til alle hundeejere. For selvom de har svært ved at indrømme det, så har menneskets bedste ven en fejl af den rigtig ubehagelige slags. En fejl, man nu kan gøre noget ved. De fleste hundeejere kender lugten. Den er ikke sådan at tage fejl af. Især hvis hunden ligger lidt nede for sin seng om natten, så kan man altså godt vågne ved det. De lugter ikke godt. Ejeren af et hundefoderfirma i Bjerringbro forsøger nu at gøre noget ved den ildelugtende sag. Han har fundet på at stoppe en ny ingrediens i foderet, for det, der kommer ind, har en betydning for det, der kommer ud. Når hunden laver en lille prut, jamen, så dufter den faktisk ikke så stærkt som normalt. Bent Ransborg havde læst om Forskningscenter Foulums forsøg med cikorierod i grisefoder. Cikorie indeholder et stof, der gavner fordøjelsen, og det får svinene til at lugte mindre. Det vil være meget overraskende, hvis ikke det altså også er tilfældet med hundene. Dels på grund af vores hukommelse, men også på grund af den viden, vi i øvrigt har med grisene. Den skulle altså være god nok. Et pift cikorie i foderet gør hundens udslip, om ikke helt, så i hvert fald delvis lugtfri. Producenten udsteder dog ingen garantier. Forskerne ude i Foulum har testet det i stor skala på andre produktionsdyr eller andre dyr, og der har det en effekt. Men vi kan ikke sige noget omkring, om det har en effekt på alle hunde i Danmark. Det nye foder skulle altså tage det værste, så det bliver lidt lettere at være hundeejer. For den der dunst er altså svær at kapere. Den er meget ram. Man tager ikke fejl af, om det er manden eller det er hunden. Det nye hundefoder kommer i butikkerne i næste måned.